Hej så. Jeg var i Afghanistan og for at optræde for soldaterne dernede, og kunne fandme være nervøs for at tage afsted. Ikke fordi det var krig, det kan ske for enhver. Det var mere, at jeg havde optrådt for soldater før, hvor at jeg fik buksevand. Fordi jeg sådan kom i verbal infight med sådan en specialtrænet seniorsergeant ved navn Kærgaard. Altså en snigende smørbombe. Og på et tidspunkt, der råber jeg til ham, at hvis han er utilfreds med noget, så kan han bare storme scenen, hvis han ellers kunne få sin fede vorm ind over kanten. Og det kunne han så godt. Men jeg fik soldaternes fulde respekt dernede, da jeg fortalte jer også, at være inde og aftjene min værnepligt i beredskabskorpset. Som jo mindst er på niveau med de danske spejdere. Men hey, i beredskabskorpset var vi altså også på øvelser. Hvor vi var skyde med rigtig vand. Og der må man altså ikke bare lige skyde hovedet, det må man ikke. Så kan man godt blive blændet. Lige indtil man fik gjort sådan der. Og hvis man skød sig selv i foden, ej, så havde man kraft med sok resten af øvelsen, du. Men da jeg skulle fortælle min gamle mor, at jeg skulle fortælle til Afghanistan der, så sagde hun som det første. Ej, hvor er det åndssvagt, Sten. Du er slet ikke syge til at blive taget til fange, jo. Og hvem fanden er syge til at blive taget til fange, når du taler bandkriger for helvede, mand? Fede idiot, altså. Faktisk den eneste, jeg kan komme tanke om, der er syge til det, det var Tykkebrian fra min folkeskole af. Det var ham, der aldrig fik røven med sig, når vi stak af fra lægerne, eller vi var på blommerov eller sådan noget. Han vil være så vant til at blive taget til fange, og begynder at syge de der talibankriger, ikke? Hvad vi gør nu? Ringe til min mor, eller hvad? Skal jeg æde alle jeres blommer som straf? Når jeg har ikke nogen af høsten slået fejl, eller hvad? Vil jeg skære en finger af mig? Så taber jeg lige 4 kilo der, du. Jeg troede faktisk slet ikke, at muslimer ville røre ved tykke svin til mig, men der kan man bare se. Så fik vi udleveret ørepropper dernede. Det var fandme glad for. Det er også min største frygt, at lige at træde på en landmine, og så få sprunget mine trumhinder. Ens arme og ben ville være blæst af, men hvis man lige kunne få viftet det der ud, så kunne man rigtig høre sig selv jammer, mand. Og så skulle vi huske at slukke vores mobiltelefon, for ellers lyttede Taliban med, hvis vi ringede til nogen derhjemme, og så kunne de ramme dem derhjemme, ikke? Jeg benyttede chancen at ringe til folk, jeg ikke kunne lide. Men generelt er jeg røvtræt af at høre unge mennesker, der undskylder grove kriminelle handlinger med, at det udsprang af kedsomhed, og det var bare nogle drengestreger, der ligesom tog overhånd. Altså, hvad skete der for dørfis og blommerov? Det er fandme finurlige ballade og udmærket drengestreger, der aldrig bliver kedelige. Og man har aldrig hørt om en hardcore vaneforbryder, der har fået 8 år, for det har fingrene for langt op i en trækrone og rør ved lidt forbudt frugt. Han vil nærmest blive benået af Sundhedsstyrelsen, ikke? Det skulle op til forældre at lære deres børn om sunde og nærende drengestreger. Det er bare at sige, herhjemme der bidrager vi alle sammen til husholdningen, og du står for frugten, du. Jamen, da jeg var dreng, der var blommerov sgu noget, man gik til, som en niveau, man gik til fodbold. Vi havde udstyr. Vi havde fisket et par pind, så vi kunne nå de øverste blommer, de mest modne, og så havde vi løbesko, så vi kunne stikke af, hvis vi blev opdaget. Det var sådan, vi fik fandme så meget motion, at søvnhedsplejersken kunne finde på at gribe fat i en og sige, næste gang jeg tager på blommerov, så har jeg kraftedeme Tykkebrian med, han trænger til at røre sig lidt, du. Nu går unge mennesker åbenbart med ild og kniv. Lidt ligesom urmennesket. Jo, bare bedre klædt dengang. Ja, man har aldrig hørt om fundet et ung urmenneske, hvor hans sabeltigerbukser sad hernede under røven spændt med et bælte af mos. Så man bare tænkte, så er du sgu da selv skyldig, at du faldt den mos der, kammerat. Og da jeg var dreng, der spiste vi fandme så mange blommer, at vi havde tynsket hele sommeren og halvt ind i efteråret. Og de frejste drenge for klikken, hvis de virkelig fik ondt i maven, så kunne de finde på at skide i en pose og putte tilbage brevsprækken hos ejeren af blommetræet. Eventuelt med en lille celler, hvor der stod lorte blommer, mand. Det var sgu dengang, der var drengestreger til. Og bremsespor. Det var også en form for drengestreger, jo. Det bliver helt crazy lige om lidt.